Det er ham, der har fået en gratis mus for 100 kroner. Hold nu kæft. Eller det er seriøst interview det her. Hvad laver du? Det er seriøst det her. Han skal have en guffer af Nicoline før det virker. Flyt dig, Jannik! Nej, jeg gider kraftigt. Flyt dig, du stod. Nej, hvor er I dumme, mand. Flyt dig. Prøv at sætte dig på mig. Det går kun galt. Nej, det holder ikke. Kom nu af, du. Jamen lige 2 sekunder. Jeg skal lige filme ham her. Nej, lad være med at tage mig for røven. Okay, Drums, hvordan er det at være sammen med Nicoline? Do you find your lover? No! She's gone. His lover is right here. Oh. Hør tæt på. Næste gang gør det med glasflasken. Og det er jo gået bagfra. Man kan bare holde lidt tændt, så det oplever sig selv. Du kan se, han er fandme i cirkus som her. Det er vildt, at kamera også kan grine af dig, er det ikke? Det er jo... Nej. Seriøst. Hallo, Benny, vi skal lige have zoom. Nej. Fuck. Det går galt det her. Nej, den tror jeg, vi slet ikke kender ved ham med. Vi skal ikke ødelægge kameraet ved zoom. Hey! Slå. Hej, kan du starte med at præsentere dig selv? Jamen, jeg hedder Simon. In-game name er Siu. Jeg spiller for Radical.dk sammen med Dresser og... Det er fedt. Hej, kan du starte med at præsentere dig selv? Jeg hedder Simon. Siu in-game. Hej, kan du starte med at præsentere dig selv? Hej, kan du starte med at præsentere dig selv? Mit in-game name er... Okay. Mit navn er Simon. In-game name er Siu. Jeg spiller sammen med Radical.dk. Hvad synes du om HK-lægen? Det er en rigtig fed event. Godt initiativ at tage og få lavet lane. Ja, hvordan er det gået for jer? Det er gået knap så godt. Vi er kommet afsted med 2 stand-ins. Så ja. Okay. Hej. Sig nu noget. Jeg skal se. Det skal du selv finde noget. Nej, jeg skal fandme ikke. Okay, er du klar? Hvad synes du her søndag morgen, hvordan er det? Kræfter med bror. Har du været fest i nat, eller hvad? Nej, jeg festede lidt, men jeg gik tidligt, tænker jeg kun på en time søvn sidste nat, så... Så det går nok også meget ud. Ja.
vil jeg gerne tro. Hvornår regner så med at tage hjem? Mellem 9 til 12 stykker. Hvad er klokken nu? Men kvart i 8. Nej, kvart i 9.